Kræftens bekæmpelse i Grønland, DUSAS og KNR vil ske i aften. Vi byder jer alle sammen velkommen til og hygge sig med os. De næste 3 timer kommer det til at ske lodtrækning, og vi har mange spændende præmier, og I kan stadigvæk deltage. I må med glæde deltage alle sammen. Der kommer til at være musik, der kommer til at være indslag, og vi kommer til at have gæster. Gæsterne kommer til at være sammen med Tove Mund og Hansen. Det kommer til at ske oppe i sofaen deroppe. Tove, hvad kommer det til at ske deroppe? Ja, i aften kommer vi til at have gæster, og vores overordnede tema er håb, når vi har vores gæster. Inden vi begynder aftenen, så kan jeg sige, at udsendelsen kommer til at blive på grønlandsk og dansk. Seere og lyttere kan vi sige, at der er simultantolken, og at den danske del kan ses på KNR2. Og til Leila vil jeg gerne sige, Leila, hvor er du henne? Ja, lige nu er jeg i callcenter på 36 37 38, kan du ringe til og donere nogle penge, og du kommer til at snakke med en del af de mennesker, der sidder her, som vi alle sammen kender. Når der sker vigtige ting eller sjove historier, så kan I fortælle, og vi kommer til at snakke med nogle af dem. Du kan sende en sms på 1880. Husk, at din DUSAS skal være optanket. Og hvad kan vi vinde på den næste time? Katarsuiniarnut taperssersussagukku taammaisillutiillu isamissikkut unammisittinermut peqataassaguit tusas atuisuuffivit oorinik imaqaqqarnissaa isumannaaqqaassavit saltuit imaa paasiniarlugu saltu 1800-limut isamissikkut nassiussinnaavit tusas atuisuuffik immerniarlugu ima isiorsinnaavutit tusas naggatki allimut iserit qupparnerup ataatungaani immertagaq immeruk tooruk mobiilivit normua allaguk aapassaanerneratигуллу исуманнаарлугу ингерлаққигит тоорuk тусас атуисууффиннут анингаасат нууккусутатит амерлассусиссаат тоққарук ингерлаққигит тоорuk кортивит нормуа уллоқ атууккуннаарфиссаа киситсисиллу қуларнаариссутаассуссат аллариарлугит акилиигит тоорuk акилиинерит илуатсиппат акилиисиманермут уппернарсаат нуиссаа қуянақ крафтимут акиуиниарнермут таперсерсуигавит SMS-erit stop A 1880 bedemik eqquiniaqataallut. SMS-erit stop B umiatiamik eqquiniaqataallut. SMS-erit stop C ATV-mik eqquiniaqataallut. SMS-erit stop D aquuteralamik eqquiniaqataallut. Mobilbaikut akiliisoqarsinnaavoq uunga 82 26 87. Jeg tænker, hvis jeg betaler 250 kroner, kan jeg få en bil? Ja, selvfølgelig. Du kan sende en sms til 1880 og skrive stop af, så kan du vinde en bil. For 250 kroner vil du støtte. Du behøver ikke gøre det en gang, du kan også gøre det flere gange, og du kan vinde en bil. I løbet af aftenen, når aftenen er ved at slutte, så kan vi høre om, hvem der vinder bilen. For hver time, der går, kommer vi til at have en lodtrækning, så den første kommer til at ske ved 8-tiden. Ja, den første lodtrækning er begyndt. Så du kan sende en sms, hvis du gerne vil vinde gevinster, og du kan bruge MobilePay 82 26 87. Ja. Årets kræftens bekæmpelse i Grønland er begyndt. Og vi har glædet os til aften, hvad der kommer til at ske, og vi håber, at I alle sammen kommer til at nyde aften med os. SMS-erit stop G 1880 simut. Brusen nimet, kan vi gå til mit eqquiniaqataallut.
асаннинна атаатимаорнерлу аккутигалугу периарфиссақартарпу ингерллуарниссатсинни атаасиаккаату сапилерутторсимагалуарутта маани тасиилами ингерларсимаффитсиннуттунерани тамарми атаатимаорлута иссиагугут ассакка аммасу ууматиннукиттуи нериуат синериаққаангерлугу ингерлаттуни тас эққуассат пилерунартарпассууппут Der er mange spændende præmier, gaver, og i løbet af aftenen kommer vi til at se, hvem der vinder disse gaver. I aftenen Kræftens Bekæmpelse i Grønland har fået en ny bestyrelsesformand. Den nye bestyrelsesformand er Inger Eriksen. Hun er kendt som at være en af dem, der bor i Sisimiut, og som har haft god støtte i at lave Kræftens Bekæmpelse. Og hun har noget at sige til aftens begivenhed. Пеқинисамунак наалаккарсуусуаккарсарнеқарсимавут уллутаана аккерсаанерми инуя ассиингитсорпассуит таканунга тикиллуаққусааллутик сумукилли тоқарнераник таавалу аама наппаанерсиорнер таана ерсеққиссаартигиниарлугу аккерсарнеқарпут тассанилу оқалугиартоқарпо Kræftens Bekæmpelse мингааник ааманериуффиикаттуффианингаани аама оқалугиартоқарпо таасмалу саниатигу пулсиник сассааллиисоқарпо уа ингерми атеқарпунгаериксинимина катеқарлунга сисимиунингаанерпунга сисимиунинериуффиимми сиулиттаассуунга нериуффиу каттуффиани аатсаат илаасортангорпунга таавалу нериуффими сисимиуни сиулиттаассутут иккуппунга априли наалерсоқ таамаасиллунилу нериуффимму тунгатиллуга нутааюсоруussуувнга таамааккалуарту сиорнатигут аама укиорпаалунни наммине уа каюмиссутсинник катерсуиниаққатаасарпунга намминерлунгалу ингерлатсисарлунга уллуни туллингууттуни тассани атаатсимерсуарни ингерлафо атаатсимерсуарнэрми лусууруналими суналуни тамарми писсанганартуааннартартуугами атаатсимерсуарнеру имаа кану иттуусут суна эққарторнеқассасо аамалу сутигу уагут суннеқатаасиннаавуу сиуниссамуссуут сиунертарерусуссиннаавагут таамааттуни уллуни тааккунаани эққартуивгут уматитсиннингаанерсут пингаартитагут тассани қақиннеқарамик таамаасиллуталуи аама сунарпиа сиунертарерусуссиннаанерлугу ерсариннерулерлуни аама таамааттумиллу уанга аама эққарсаатигиллуангаатсиарникуара акисуссааффи таама ангитсигисоқ илумут канорпиатигуссанерлу аама канорпиа ингерларусуссанерлунга таава эққарсаатигиллуареерлугу қинеққусаарусуллунга аалиангерникуувнга таамаасиллунгалу аама сиунисаму тунгатиллуга эққарсаатигалугулу қинигаассагума таава сукатаартариақарпунга қинеққусаарутиссанни ерсариссуник суник оқариартуутеқассанерлунга нутарсаасоқарниссаа аамалу сиулерсуисуни иссиасартут аамалу крафтиму тунгатиллугу има катерсуиниартарнернут аамалу саққуминиарниссаму тунгатиллугу инуяқатигиит илисимасассаанник аамалу эққарторсиннаасаанник оқаллисиссутигисиннаасаанник соқутигинниллунга иммерсорнеқарниссаа таанна пингаартиллугу ассоруйоруussua амигаатигисаракку қангалили нериуффиуллу каттуффиани нериуффииллу малиттарасассаани аллаққаммат инуяқатигииннут лисиматитсинисса аннертунерусоқ сиунертаралугу ингерлассасугут таанна қиманнеқарпаллаақиммат аамалу аторнеқарпаллаангеқимма таана уа пеқатааффигорусуккак пиарерсимасуту мисигисимауга қинеқусаартуссангуарма соорунalimi qamuna misigisimalаарpung
Ukualu inui ilisarisimavallarnagi uangaluimmaqa taakkua ilisarisimananga taavami qanuiliussa qanuiliusaqartariaqarnera tassaneersarippu uanni taamaattumillu qineqqusаарnermi imminu ilisaritinniinni suusuliarisartagarisimanerlugit unalu nalunagu unammilligassaraama imaannaangereersu inu misilittagartoo aammalu neriuffimi sulinermu amma misilittagartoo ualunnu taayullunga taamaammat uanni pissanganarnikuuq ilumut qinigaassanerlunga taamaassillungalu yuuni aappaane qinersinermi nuna tamakkarluga qinersinermi siulittaasungorlunga neriuffi kattuffianni Manna pulaartoqarpugut Vi har en gæst nu, som er formanden for Neriuffi, og vi har flere spørgsmål, derfor byder vi hende velkommen. Der er ofte nogle spørgsmål i forbindelse med den årlige indsamling, hvad der sker med pengene. Hvordan kan du forklare det? Jeg har undersøgt, hvordan man bruger pengene, og fordi jeg er den nye bestyrelsesformand, så har jeg stillet spørgsmålstegn ved, hvor de går, de penge, fordi vi ikke hører det i hverdagen. Og det er noget, jeg synes er meget vigtigt i forbindelse med at være åben om det. Jeg har lært, at når der har været indsamling, så sender man pengene til, nogle af pengene til Danmark, når der er nogen, der er kræftramte, og de skal lave forskellige ting. Og så er der en, der arbejder, og for eksempel de, der kan være ansøger der, de laver forskellige ting sammen med dem. Og dem, der er i gang med at blive undersøgt eller forebyggelse på kræft, de kommer til at besøge deres familie, som bor i andre byer, så driftsomkostningerne, eller de kommer til at betale for billetterne, eller især når de bor langt væk fra hinanden, er det vigtigt, at man har god støtte fra familien. Og det synes jeg også er meget vigtigt i forbindelse med det, vi arbejder med. En til 2 gange om året kommer det til at være kursus i forbindelse med, at der er nogen, der kan snakke med dem, der har fået kræft eller fået familie med kræft, og man skal være god til at kunne snakke med nogen. Og de kurser er ikke vigtige. Der er rejseomkostninger, ophold og mad, bruger man også pengene til. Og vi giver selvfølgelig også penge til folk, der har kræft. Man siger, at det 4.500 kroner er, når der er 250 mennesker, dem giver man ud til. 4.500 kroner er ikke særlig mange penge, men man betaler skat og fradrag. Så de folk, der får støtte, skal ikke betale skat fra det, derfor får de 4.500 kroner. Der er måske en del mennesker, der tror, at mange penge går til driftvirksomhed. Hvordan er virkeligheden? Virkeligheden er det, jeg lige har snakket om, for eksempel om. Så har jeg tænkt, at man kunne få alt gratis, men at der er nogle gaver, man får fra Neriuffi Qattuffiat, men når man søger lidt over, eller hvor man finder lidt ud af, hvad man bruger pengene til, så er det mange omkostninger, man bruger. Der sker gode ting dernede. Jeg tror, det er sådan en god nyhed. Der er også nogle folder i Neriuffi Qattuffiat.
Det er oversat fra dansk til grønlandsk, og der er sådan nogle bøger, man giver til de kræftramte, og når man printer dem og trykker dem, det skal man betale. Og hende eller ham, der arbejder i kontoret, har altid noget at lave. Og vi er taknemmelige for, at man kan betale for den person til at arbejde. Fordi hvis man ikke har sådan en person, der arbejder i hverdagen, så vil man ikke kunne lave alt det store arbejde, der sker i hverdagen. Så det er meget vigtigt. Selvom du lige har nævnt det, så kan man søge 4.500 kroner. Hvor ofte arbejder jeg med det? For eksempel, hvis jeg laver en ansøgning, hvad kommer det til at ske? Kræftens bekæmpelse i Grønland vil være bedre til at svare det spørgsmål. Men du ved lidt mere om det. Den ansøger, hvordan vi arbejder med den ansøgning, det kan man arbejde lidt med i hverdagen. Så kunne man kun lave én ansøgning. Men hvis man har for eksempel haft kræft, og man er blevet erklæret rask, og man får kræft igen, så kan man søge igen. Lige nu er man i gang med at lave et hus, som kommer til at være færdig i juli næste år. Der er rigtig mange penge, der er gået i opsparing til, at man så i dag kan lave et hus, hvor man kan samles næste år og være sammen om, hvad der sker, og man tænker, skal man være taknemmelig for. Jeg vil gerne spørge om ordet håb er vigtigt i aften. Hvad håber du på? Selvfølgelig håber jeg på, at vi når mange ting, og vi laver en god indsamling. Vi kommer til at have en hyggelig aften. Og vi er meget taknemmelige for alle de penge, der bliver indsamlet. Tusind tak for, at du kan komme og besøge os, og vi håber, at det kommer til at være en hyggelig aften for jer også. Nu skal vi se en indslag. Nariufik har fået en ny logo. Lad os se indslaget om det. Nariufik at du færdig. Shurekami kongaminga lukushaami nutaami taawar nariufik at du færdig siunopta aalaavingalungu kisiannaminерлугу илусилерсорнера qalipaatissaa qanorl isikkoqassanerso kifaangissuseqartinneqarpunga taawani pingaartikkak uwa takutinnissaa nukik taawalu neriunner qalipaati ila aalaavingalungi suriaasarmat taawala qalipaati ismaqartu pileruyussuulluti inuunitsin qaamanerit taartullu misingissutsin eqqasaatingalu taakkua toqqarpakka taakkua katillui kissalaarnermik kialaamillu tunisisarnera uan ersersinniarnikuura sinaakkutitu ilisarnaa taa uani аллагулаарлу сулиараникуа туллуарсарлу таакатиллун таамата исиккоқалерсилlu луку qaqqartaqartinnissaa pingaartinnikууара nunatsinni ilisarnaa taanерпаасаарми qaqqataavalu nukiyuneri takullugi nukim tunisisаарnera taan uannu malunnartarm taavalu inuppassuarna taamatum pingaartinnikuuara nukingortinnissaa qaqqartaa uanilu unnerip oqaasoqaa taatorranginermum inuit ilungersorfimminni qaqqasiarnermin nukin atuavorsimatillut qaqingaangami qamanermi pisarnera taavalu misingereernikuullu ilaqut takkamalaatikkalu qaningisakkat nappaami oqqungaareernerat kingorna qimangunnikut anerlangamik taavalu maannak anaananga narparsimalluni aninguinikuulluni kisian kinguneri aamsakkortusinnaanera taan nukingortikkusullung uanni qaamaneqartuaannarnera aama ersersikkusullu
Nu kiunisha taan pingaartinniku. Må jeg komme efter Karl Peter? Ja. Det er så med callcenter. Ja, nu er vi i callcenter. Der er rigtig mange, der har ringet ind og givet penge, og derfor, Karl Peter, du har lige fået en opringning. Ja, der er lige en, der har ringet. Som det er 10.000 kroner. Og så er der nogen fra Elulisse, Mona og hendes mand. Så er der politiet i Grønland, som også har givet penge. Hvordan er det at få støtte? Her. Jeg har været forberedt på, at det bliver emotionelt fra Kalaallit politiet. De fortæller, at en af deres kollegaer har fået kræft og er i gang med en behandling. Og de er i Danmark. Dem tænker de også på. Så de tænker på deres kollegaer. Tusind tak, fordi du kan deltage. Ja. Så er der også en anden, som også har fået en opringning. Agangur. Hej, du har fået en opringning. Ja. Det siger Innovation. De er 5.000 kroner. Hvordan er det at være her i callcenteret? Ja, det er hyggeligt. Og når man snakker med folk, der ringer, og de er glade, om det man bliver glad af det. Mosa, hvad med dig? Der er mange, der ringer. 4 har ringet. Min telefon er stadigvæk åben. Så ring til 36 37 38. Og man kan ringe til mig direkte. Hvad er dit nummer? 38 44 37. Måske derovre. Lad os se, hvem der er. Hvem? Er der nogen, der ringer til dig? Ja, der er rigtig mange, der ringer. Og vi har fået en del støtte. Er der nogle gode historier? Men folk fra GSS har også givet støtte. Tusind tak, fordi du er her. Lad os gå tilbage til Noah. Noah kommer til at snakke med nogen, der kommer med checks her. Heldigvis er der rigtig mange, der ringer til 36 37 38 og giver støtte. Og når der bliver klappet, så kan vi sige til publikum fra herhjemmefra, det er, at når der bliver delt 5.000 og mere, så klapper man. Nu er vi klar til at byde folk, der kommer med checks, velkommen. Ja, Karina Matarapunga. Han kommer til at fortælle lidt kort på dansk, når han har snakket med dem. Ja, 50.000 til tunniussivagul. Ja. Det skal tarsuniarnere ingerlannikuaat imaattumi pinkortitsillutik. Ta assiingitsuni am emas sulaqatigasakka suliaqarnikupput. Uatan paqataaffigu vallarnikuungilaqa. Kisiatakkua sinnarluu 50.000 til tunniuppakka. Det er makkerslu kettuffis qoyatikuttorparpus qoyanarussuamaa payukkalit. Ja. Qoyana. Nå, det er Kræftens Bekæmpelse, der har samlet 50.000 kroner, og nu har vi Ane Lynge fra Royal Greenland. Det er Royal Greenland. Hvordan har I samlet penge? Det er kollegaerne igen i hele Grønland. Det er både på kysten, men det er også dem, der arbejder i tråler, og dem, der arbejder her i Nuuk, som har samlet penge ind. Og Royal Greenland har samlet 80.000 kroner ind.
Tusind tak. Takanna. Værsgo. Jeg lægger lige checken her. Hvor dejligt. Den næste, der kommer, er også klar. Hvad hedder du? Margrethe Petersen, Narsamingani. Margrethe Petersen fra Narsak. Det er kræftens bekæmpelse i Narsak. Hvordan har I samlet penge? Narsami berettigefim ingerslatiungut pinkortitil Vi har fået folk til at spille bingo, banko og lodtrækning. Sådan har vi samlet penge. Vi er meget taknemmelige fra folk i Narsak, for at de har støttet så meget op om indsamlingen. Vi gør det med glæde, og vi håber, at hele kysten har været glad for at samle penge ind. Her er jeres check. Hvor stor er beløbet? 17.632 kroner 50 øre. 17.637 kroner 50 øre. Og 32. Ja, vi takker for det store beløb fra Narsak. Her har vi også en, hvad hedder du? Perningua Reimer fra Ilulissat. Kræftens bekæmpelse i Ilulissat. Vi har haft bøtter i butikkerne. Der har været koncert. Vi har haft lodtrækning til en mobil. Her er, jeg har set, hvad der er. Hvor meget er det er beløbet på? 64.164 kroner. Tusind tak. Hvis du lægger checken her. Vi kan lige nå en mere, der afleverer en check. Hvad hedder du? Maria Heilmann fra Manito. Kræftens bekæmpelse i Manito. Hvordan har I samlet penge? Vi har samlet penge i længere tid. Bingo og banko. Og gaver har der været. Jeg er meget stolt af folk fra Manitok, og jeg er her på deres vegne. Tusind tak til folk fra Manitok til at støtte op om kræftens bekæmpelse. Hvor meget har I samlet? Det er 85.000 kroner. Folk fra Manitok har givet 85.000 kroner. Tusind tak. I har virkelig arbejdet godt for det. Ja, du lægger den bare der. Tusind tak, have en god aften. Og der kommer til at ske flere spændende ting. Og nu kommer den første lodtrækning for den timelige Stop G. Den person, der vinder, er... Hvem er det munden? Agnete Street. Sadut fra Umanak har vundet gavekort til Brusen. Tillykke, og tak fordi du har deltaget, Agnete. Og ja, tusind tak til folk fra Sadut også. Den første lodtrækning inden for den ene time er færdig, og du kan deltage i den næste. Så send sms 1880, værsgo, og du kan ringe til 36 37 38 og give penge. Du har set, hvem der er lige før, så du kan snakke med en af dem, så de er klar til at modtage dit opkald. Den næste timevis er begyndt.
Deltag. SMS-erit stop F ittunatsimik kaavikortimik eqquiniaqataallут. SMS-erit stop A 18 biidimik eqquiniaqataallut. SMS-erit stop B umiatiamik eqquiniaqataallut. SMS-erit stop C ATV-mik eqquiniaqataallut. SMS-erit stop D aquuteralamik eqquiniaqataallut. Mobilbaikut akiliisoqarsinnaavoq uunga 82 26 87. Ja, det er som et callcenter i Nu Madripuna. er jeg i callcenter igen, og når vi fly, du har noget at sige? Ja, den første, jeg har snakket med, er fra Elulisset, som ordner, hvad hedder det, negle. Og hun har, Mila har givet alle sine penge. Er der mange, der ringer? Ja. Men jeg venter også lidt. Så hvordan er det at være med? Det er meget hyggeligt. Tusind tak. Og jeg ved også, at der er en, der sidder derovre, som har modtaget et opkald, som giver en masse penge. Hej Palle, kan jeg snakke lidt med dig? Ja. Jeg hører, at du har modtaget en stor donation 2 gange. Ja. Hvordan er det? Det er hyggeligt. Der er mange, der støtter op om det, og der er rigtig mange, der ringer, så det jeg er rigtig glad for. Der er en, der har doneret 10.000 kroner. Så nu er der også folk, der har ringet til Palle og har doneret til sammen 25.000. Det er dejligt. Ja. Der er også en anden. Hvem er det nu, jeg har? Ja, det er dig. Hej. Senest et doktor med APS har lige ringet. Der er ikke så meget at sige, men det vil gerne støtte. Det vil gerne støtte med 10.000 kroner. Ja, dejligt. Så er der... Ja, nu skal vi til næste indslag. Det er Joanna Danaik kommer til at se et indslag. Hun har kræft. Og selvom kræften er væk, men der er senfølger, og lad os se på det. 27-24 Bornaga, Manitommiok Joanna, Lybertanaik, Timimini Pisarluni, Nagorsiarpok. Siullarmik immaqaukiumarluk imaluunni sinnerlugit iviangera аллаана ajorami naqittarneqarto taavalu una kakillaaluttuaat nangaalluni talima illua talertarla Nagorsiarnissani siuqulluuli ippiisaqarluni nagorsiartarsimagaluarpoq ajunginnerarneqartarsimallunili unnualliilaanni ersaassumik sinnattorpoq ilaqutarput peeruteerniku sinnattorigakku oqarfiigaanga nakorsiarniarit taa nakorsiaqattaarlunga anniartarlunga qiaasarlunga taamaallunga pistiileeqqippunga anniartoruussuullunga qiaasaqattaarlunga sulingittariaqartarlunga ilaanni anniartangaarama taava pistiiliigama naami uani аллаққаву аёқутеқангиттутит таамааттоқарсинаангин қиссасерлунга оқарлунга наами икиортариақарпарсиг пиффиссами туниваанга таава накорса алла исерфигивара таава накорса мисиссорамиу ивиангера талеқперлеқ таавалу скерми исигилерлу атуарлу
Uan takusinnaavara nakorsakingullermik misissoramisi tinunerminassaarsимасо. Uannullu oqartoqarani. Tawa tassangaani pisu aallartippo. Nummut persifiitikkiartortariaqartunga. Talera aamma una kakillaaluttuaannarluni арлаатигу ерсиут сунаaffa. Taanummeellunga persigamik kingorna аггустиниттаниани паасивара ивиангикку крафтеқарлу. Johan kraftilernerminalaani amma taataava saalu kraftilerpoq ataatautali krafti toqqutigaa panimminulli oqaartuutiqartarsimoroq. Ивиангерсерернинни атаатага крафтерпоq марлууллута. Атаатама пиумаффииваанга уанга илуарсиниартариақартунга. Аюнгиланаммине эққиссигалуа. ортуупариниатсивини сиорна атаатага эққиссива. Johan inuusuttut nuarfinnersut tuaartortut kulikiaani sulisarpoq napparsimalernerminili sulisinnaajunnaarluni katsorsartinnerullu nalaani neriuffimmitikiorsiisutit saniatiut sisamiit amma ikiorserneqartarsimoroq. Saniatigu sisa sorlu uanga SE-kormu ilaasortaavunga taava sisamingaaniik sillimmasigaa sarsimavugut taava ammataakko qinnutiivakka oqarfiineqariarama napparsimaqatinningaani paasiniaallunga ammataakkuningaani pinikuunga iluaqutaarsuataarpu uanna taamatu eqquaasimalluni oqaloqateqarnissar pingaaruteqarami eqqissisimayunnaartaratta periarfissaarput neriuffimmiut napparsimayimmissulisut imaloonni taamatut nappaassuarma eqqugaasimasuni oqaloqateqarnissar kinguaaqartarpugut angajoqqaaqartarpugut ammataakku sunnerteqqasarami soongunami ila asanninneq pigisarput annaarusungissuataartarparput immitsinnu erligersuataartarpugut nalleqarsuataarluta taamaammat eqqugaasimaгаанни oqaloqateqarnissaq eqqissisimanissaq pillugu aamma neriuteqartuarnissaq pingaaruteqarpu Vi takker for Johanna Danai for at fortælle os om, hvad hun har oplevet, og vi ønsker hende rigtig god møn fremover. Alle kan blive ramt af kræft, fra børn til ældre. Alle kan rammes af kræft. Derfor laver vi denne indsamling for at samle penge til dem, der har fået kræft i deres liv. Ring til 36 37 38 for at give en donation. Og vi har lige besøgt dem, så du kan måske få lov til at snakke med nogen, du kender. Men du kan også sende en sms til 1880 til denne gode formål. Og Noah, her står jeg, hvor vi samler penge, og hvor vi samler checks. Og vi har en, der kommer nu. Vi har penge fra Nunafonden.
vi vil gerne give penge til Kræftens Bekæmpelse i Grønland for deres vigtige store arbejde i hos befolkningen, så derfor kender vi nogen, der har kraft i hele Grønland, og vi vil gerne støtte dem med 50.000 kroner til Kræftens Bekæmpelse i Grønland fra Nunafonden. Tusind tak, Erik Jensen. Ja, du lægger checken her. Næste vil vi gerne sige velkommen til. Der er 2. Måske genkender vi jer lidt. Fra Polar Seafood. Er vi? Hvordan har I samlet penge ind? Vi kommer på vegne af Polar Seafood personale, fordi vi gerne vil støtte penge til Kræftens Bekæmpelse, og det er noget, vi har besluttet sammen. I kan vise, hvor meget I har samlet. Polar Seafood har givet 50.000 kroner. Tusind tak. I må have en god aften. Tak. Ja, det næste kan man måske se, hvor de fra på tøjet er Greenland. Inga Dora Gudmundsdóttir Tjamakusen og Rilla Olsen. Hvordan har I samlet penge fra jer Greenland? Vi har givet noget til lodtrækningen, og vi har bedt personalet om at samle penge ind. Det er så vigtigt at give god støtte. Og jeg har en check her. Det er gavekort til 30.000 kroner. Så har vi også fra Hotel Arctic og Greenland Travel, som også giver 5.000 kroner hver. Tilsammen giver I 40.000 kroner fra jer Greenland. Tusind tak. Vi siger tak på vegne af Kræftens Bekæmpelse i Grønland. Vi lægger dem bare her. Tusind tak til jer Grønland. Der er også andre. Gerda Petersen. Annika Stine Olsen. Hvor er I fra? Neriufik. Nuuk. Og venner. Hvordan har I samlet penge ind i Nuuk? Der har været en stor bingo og en bingo. Og en samling på de forskellige måder. Nu kan jeg vise, hvor meget checken er på fra Neriufik Nuuk. 65.000 kroner. I må gerne vise det til kameraet derovre. Tusind tak til Neriufik Nuuk. Vi skal tage den næste med her. Tusind tak. Vi siger til alle, der kommer med check her til Kadur. I aften kommer vi til at se flere af dem. Kræften har ramt rigtig mange her i Grønland. Det er ikke kun dem, der bliver syge, men det er også familier og tætte venner, der også bliver ramt af kræften, når der er en, der bliver syg af kræft. Og vi kommer til at se en fra nordfra. soornami misingisaq aamma sakkortusaq idanginiqanniivillunga ingerlaartaappunga kisit aptur tuliaqatoqorama viaaqoram aam ilaqarnang aam utsi uansorpassuisakkortu sissiilia ukiortuutuan 23
ukiariartulersoq kraftimik narpaarsimalersimalluni paasivaa Tamanik siornaa. Ukiariartulerso. Ingerlangin misissoraminga. Taa oqappo kraftilersimassu. Utaaqqilaaqulluga nuunga aallarnis. sissiilia narpaarsimalersimanini peqqutigalugu nunaqarfik saattuningaanniit ummannamut nuuttariaqalersimavoq Uan sakkortoorioo. Assoruisakkortoorioo. Taavunnalaarusuttaaruarpungaluunni aasaarnaan alakkalaat saattunukarat utersaart siornaa. Taissusaat suuttakoqqingila. sissiilia ukior 2025mi upernartoq paasitinneqarpoq kraftimik nappaataarussimalluni Mobiilerasianert nuummi. Oqarpungaanga kraftera nuissimas krafterussimassu. Heelkap ernera niilsiaaren sikuartin nappaassuaq krafti atungareerlugu 36-nik ukioqarluni ukior manna agguusti naalersoq toqukkut qimaguppoq Heelka erneringalualu nunaqarfimmi ikerasammi najungaqarput erneratalu niaqorluttarnera pillugu kayusinermikkut uummannap narparsimavianut nakorsiartinneqarpoq 2020 ingerlanaan aasakku niaqungusaarpoq taa uniimingami innativami aallarteqqip taamat niaqungusaarnera taava inuttaa imma niaqungusaarnermini kiinaluttalerpo aalisortuungami aalisarsinnarluni soorli malu amoriartorsinnarluni tikikkaarum imminnaalutiinnertalerpo naluarpsuusoq inuttaatsoorunam naluaasullun taa nakorsiartaaruarluni paalsaataanner soorli nunaqarfimmiillu nipaalsaat kisim innersuunneqartainni taakayusilluta maanga uummannam aggersornikuuaa Heelkap eqqaavaa ernini narparsimalluni kisimiilluni angalatinneqarnerani ernumaneruissuaq pingisimallugu ernumanarsoorunam ernumanartoriuuva nudiatta annerutasam ingasam sorpuullaaqinginnissaa ua aamperusukka nudiat attavingunniu ajuungilaqta ilaasumiippit ilaasussaavuti imaalippat isoorlu oqarfinerusinnartoriungaluarlu aama soorlu mittarfimi sulisu ila ikiulaarsiu ila kisimiippo puuyorsinnaavaa nalusinnaavaa suniarluni soorlu ernumanerlut pissatsoruttorneruungaluarpu kisiannappaatеqарами таамаалисиннаангила ила тааман иман укиоқарпу тааманик 35 укиоқарпу януари иман исингисассаангила налигиннаастуу 35 укиулиттуу писиннаарсу кисианнарпарсу қарасааниикками крафти таамаам киллеқарпна минерсинаама Heelkap aamma inuit allat taamatut nappaateqarlutik kisimiitinneqarlutik angalatinneqartarneranik nuannarinninggittut paasisinnaavai инасам аам аллат нерпарсимассут тааман налаатеқар кисимиитеққунартангеқаа паасинааруйуссуап кисимиитерусунгка илусан иннатсин уун қанитаралуи qanориннерсу нарпарсимасу илақут qaningisa Arctic Sportimi тақатаарнам илаанимма ассилинеқарсимасу ассориукусернарпа налаатеқартут таатсаин такусагут питсаанерпаан киссааппагут Vi ønsker dem, der har dem vi lige har set. Vi kommer til at lytte til noget musik. Det er Mikkel Thomsen og Johannes Sigurdsen, som
kommer til at spille for os. Den sang, vi kommer til at høre, og vi ikke hørt før, den er ny. Det er Johannes Sigurdsen og Mikkel Thomsen, som har lavet den. Den hedder Malukevara. Johannes Sigurdsen og Miki Daganna. Værsgo. Sunanga ima inarlunga qeqqinarnanga inarlunga biumasaqapinga uanga naanera kifangissuseqaannarnera tarneri oqimaassuseqarani ikumaannartakusanaqquvu pilornaribara sariarneri sangisussusitakutinnartari imminutnammassinaaleri allanilluun isumalluun seqarnati madungi varame Takusara parami, madungi varame. Takusara parami, madungi varame. Takusara parami, madungi varame. Takusara parami. Sang og tekst hører virkelig godt sammen. Tusind tak til Johannes Sigurdsen og Mikkel Thomsen. Ja, nu kan vi høre, at der er folk, der klapper. Det er inden fra callcenter. Det er, når der er folk, der giver større beløb, så giver de hånd til alle. Og Leila er der endnu. Jeg ved ikke, om hun kommer til at snakke noget med. Ja, der er mange, der bliver klappet af, og jeg står og snakker med Tina. Du har lige fået en stor donation. Fra Søren Lybert ved HL Entreprise i Manitok. Dejligt. Fantastisk. Er der mange, der ringer? Ja, det synes jeg. Fra hele landet. Så det er spændende at være med til. 10,000 kroner kommer Bokman Tuminganyi. Nuana Kata Tapesun Amafasun. Pakatara Makoet Namatan. Kona Rosaman Ikavit. 10,000 tinik. Dunisisi Masok Søren Lybert. Manitomik.
Tava, Immaqa, Lad Nita. os se. Du er godt nok flyvende, Nita. Det kører. Vi flyver derudad. Nå, jeg har hørt, du har fået en stor donation også. Jamen det har jeg. Jeg fik et dejligt opkald fra Dasila, fra Aron Jonathansen, som er formand for Nørrefik Dasila, og donerede 10.100 kroner. Så det er jo dejligt. Ja, det er fantastisk, og de ringer jo fra hele Grønland, og alle vil gerne hjælpe, så det er dejligt. Ja, og mange tak, fordi du er her. Jamen, det manglede bare. Det er en god sag. Vi skal alle sammen hjælpe til. Lige præcis. Og Anna? Ja. Nita Amma, 10.000 kroner og 1 krone. Du nisissimau. Der var rundt på der toqartaattango takuikko. Jeg har lige set, at der er nogen, der bliver klappet. Jeg har ikke spurgt hende, men jeg kan se, at hun snakker med nogen. Du kan stadigvæk ringe til 36 38 og snakke med en, der sidder her. Vi har rigtig brug for alle de penge, der kommer ind. Så hvem er det nu, der har en god historie? Mens hun snakker med nogen, lad mig lige finde en, der har en god historie. Du har en god historie. Der er mange gamle, der ringer. Der er ældre, der ringer. Deres børnebørn har samlet penge ind. Der er rigtig mange børn, der har hjulpet mig til med at samle penge ind. Og det er en god historie, som jeg har lovet, at jeg vil fortælle. Så tusind tak, fordi du vil dele den. Ja, næste. Lad os tage hen til Noah. Ja, nu hedder jeg Nora, men Noah, ja. Her står jeg med folk, der kommer med checks. Der kommer støttende folk. Det er dejligt. Hvad med du, og hvor er du fra? Nøve Olsen. Hvor kommer du fra i dag? Fra alle fra Naalakkersuisut for at støtte kræftens bekæmpelse. Og vi vil gerne være med til at deltage og støtte. Fordi det er vigtigt, at vi uden for vores arbejde inden for Naalakkersuisut også støtter op om i vores hverdag. Vi følger godt med. Det er en hyggelig aften. Folk er glade. Og der er håb. Desværre har kræften haft en virkning på os alle. Derfor er det vigtigt, at vi støtter op om folk, der bor i Grønland. Og jeg håber, at dem, der sidder hjemme, også støtter op om kræftens bekæmpelse. Vi er glade for det, I støtter om. Hvor meget har I samlet fra Naalakkersuisut? Det er 50.000 kroner fra Naalakkersuisut. Der er en loft til, hvor meget man kan give til kræftens bekæmpelse, men vi giver det, vi har fået lov til at give. Tusind tak. Ja, jeg lægger checken her. Ha' en god aften. Næste checkholder har vi vist set før i aften. Med hvilken baggrund kommer du nu? Fra Kangermiut har jeg en check. Det er fra Kangermiut. De har samlet 20.445 kroner. De har fået sølv. Hvordan har I samlet penge i Kangermiut? Jeg ved det ikke, men fordi jeg kommer fra Kangermiut, har de spurgt, om jeg gerne vil tildele checken, så jeg kommer på vegne af dem. Tusind tak. 20.445 kroner. Næste. Hvad hedder du? Nico. Jeg kommer fra Bamiu.
fra Kræftens Bekæmpelse i Bamio, og de har samlet 61.667 kroner fra Bamio. De har været gode til at samle penge i Bamio, ja. Selvom der ikke er mange, der bor i Bamio efterhånden, så er de gode til at studere op om at samle penge. Det overgår næsten fra nu. Der har været en hyggelig aften her. Det kommer til at blive spændende til at se, hvor meget man samler i aften. Vi er glade for det, der kommer ind. Så tusind tak til Nikolaj, der kommer på vegne af folk fra Bamio. Tusind tak. Så har vi de næste, der kommer. Hvor er I fra? KNI. KNI Sisimiut. Hvordan har I samlet penge i KNI? Vi er glade for, at vi kan støtte op om i år igen i KNI, og at vi kan deltage. Det er personale, der har samlet penge ind. De har gjort på forskellige måder. Lodtrækning. Og når man har købt stearinlysholdere, så er det 20 kroner, der kommer ind i beløbet. Lad os se checken. 79.560 kroner. Tusind tak til KNI. I må have en god aften. Vi lægger checken her. Indsamlingen er stadigvæk i gang. Der er flere forskellige måder, man kan sende penge på. Du kan ringe til 36 37 38 og snakke med en kendt fra callcenter. Værsgo og ring. Eller du kan sende en sms på 1880. Og hvis du gerne vil deltage i en lodtrækning, så skal du have optakket din DUSAS. Så kan du sende en sms på 1880 og deltage i lodtrækningen i aftenens indsamling. Qaqqarsueqqilammu naapitsillugi imarloqqamangaanni ingerlaannartoq maani inuugugut maani tunuanni kangerlui nunaqarfiillu illoqarfiu aqqutailanngullugi pingortitami qaninnerpugut imminullu qaninnerpugut tasiila tassaawa uugutsinnu uummat ulluinnarni qaammaqqutippifissani allangoqartuni allangertar SMS-erit stop F ittunitsimit kaavikortimik eqquiniaqataallut neriuffiikkattufiatasiornaat 2024 katersani imatut prosentingorlugit atorpai katersinermi aningaasartuutit 23,52%, sulisoqarnermut 20,15%, likaatit allallukkraft simutsuliniutit 28,63%, allafissorner 4,22%, siutersiusoqarneq 2,81%, illutaarnissamut ileqqaakkat 20,67%. Neriuffiikkattufiataat naatorsuutai naalagaaffimik akuerisamik kukkunersiorneqartarput. Tässä uqaasuatikkut sianersuni kinissutiqarfiineqarsinnaa Vi er nu ved callcenteret.
Jeg ved ikke, hvor de klapper, men jeg ved ikke, hvor det er fra. Lige om lidt kommer vi til at snakke med den person. Og jeg prøver at snakke med hende her, men hun har stadig travlt. Så det er landsholdshåndboldspillerne fra Grønland, og de deltager i callcenteret. Og hvis du gerne vil snakke med dem, så kan du ringe til dem på 36 37 38. Mændene er på Island for tiden, så derfor er kvinderne her og støtte op om os. Vi vil gerne interviewe hende, men hun er travlt. Måske har hun tid lige nu. Ja, hun er lige lagt på. Du har en historie. Vi har rigtig travlt. Fra Elulisat i kiosken har støttet ældrehjemmet i Elulisat. Der er god støtte fra kysten. Hvilke historier har de, når de ringer? Der er en, der fortæller fra ældrehjemmet. Hun eller han har samlet penge ved at låne penge ud, og de har renter, og de renter samles penge ind til kræftens bekæmpelse. Der er nogen, der ringer. Der er ro et lille bitte stykke tid, men folk ringer hele tiden. Lad os lige tage derover. Ja. Der er også en god historie derovre. Hvem er jeg af det? Palle. Frederiksen. Hvad har du for det? Nariufik Upernavik har lige indsendt penge til 10.000 kroner. Det er vi taknemmelige for. På den her aften. Jeg hygger mig. Der er stadigvæk nogen, der ringer, men vi kan stadigvæk have flere, der ringer. Hvor er det fra? Fra Østgrønland, Upernavik, Sydgrønland, Nuuk, Sisimiut. Alle ringer. 36, 37, 38. Ring. Tak for din historie. Lad mig. Jeg skal lige snakke, men jeg prøver lige at åbne min mikrofon. Jeg kan høre noget der. Ja. Er det bedre nu? Jeg tror, det er bedre nu. Ja. Her har vi nogen, der modtager opkald. Hvad hedder du? Bilungwa Rosin. Ja. Hvordan har aftenen været for dig? Jeg ved det. Det har været godt. Er der flere, der ringer? Ja, der er en del, der ringer. Der er nogen fra fodboldholdet, de har travlt. Ring alle sammen på 36 37 38 og donere nogle penge. Du kan snakke med en af dem, der sidder her. Ja, de har travlt, de modtager opkald. Når telefonen ringer, eller når der er nogen, der klapper, så ved vi, at der er nogen, der donerer et stort beløb. Her har vi også en historie. Ejli Lukasen, hvordan har aftenen været for dig? Det er gået godt. Der er mange, der har doneret penge. Det er rigtig godt. Og det er bevægende. Og der er en fordeling i, hvor det er. Det er alle på kysten. Nogen, der bor i Limana og i bygder. Det er meget forskelligt, hvor de kommer fra, ja. Du må have en god aften. Så ja, ring på 36 37 38. Man kan også sende en sms. Man kan sende en sms og støtte. Ja, lad os lige gå hen til
Ham, der vinker. Sørensen, de går bare derude for dig. Jamen altså, som vi siger, vi er flyvende. Som du ville have sagt, Nora. Men hvordan landede det? Jamen, det var en blød landing efter en god tur. Det var Nuuk El, der lige ringede ind og donerede 10.000 kroner. Nuuk El fra Nuuk. Så de har sat strøm til indsamlingen, som du også ville kunne finde på at sige. Okay. Men rent geografisk, vi er jo et kæmpe stort land. De opringninger, der er kommet til dig, har det været fordelt rundt omkring? Ja, det er fra hele landet. Altså, jeg har snakket med folk i Nordgrønland, Ubarnavik, Redarsuaq, mange fra Ilulissat. Jeg har talt med folk fra Nuuk, Redarsuaq, Tiat, Nanortalik og Tasiilaq. Så det har været sådan over det hele. Ja. En kort pause for dig. Måske det har måske været en travl aften indtil videre. Ja, vi har ikke tid til at holde pause. Vi skal jo svare telefoner og samle ind, så det har været en god aften, og vi fortsætter. Okay, tak for din tid lige nu. Ja, selv tak. Ja, det sagde man er godt. Jakob Nita Sørensen, 10.000 kroner med Nuuk Ellemingani, du er 70 år. Det sagde du er 70 år. Ja, det er Jakob Nita Sørensen, der har modtaget 10.000 kroner fra Nuuk El. Og nu kommer vi til at modtage 6. Ja, vi er klar. Velkommen hertil. Hvem kommer det på vegne af? Adamik Neriufik, de har samlet 15.000 kroner ind. Tusind tak. Ja, bestyrelsesmedlemmerne fra Neriufik er her, og de folk, der har samlet ind i de forskellige bygder, kontakter bestyrelserne, og de fortæller, hvor meget de støtter op, og de kommer med checksene. Her er det Inger, bestyrelsesformanden. Hun snakker med en østgrønlandsk dialekt. De har samlet penge ind fra Tasiilaq. Det er 10.100 kroner. Det er første gang, de har samlet penge ind fra Tasiilaq. Derfor er det også er vi nødt til at bakke, fordi det er første gang, de har samlet penge ind. Det er sådan en, hvor man kaster med penge eller gaver. Det vil vi ikke gøre, fordi vi vil gerne bruge alle pengene til det her gode formål. Ja, de har samlet 10.100 kroner, selvom det er første gang, så det er så godt. Det er godt. Hvordan har det været her til aften, Inger? Jeg hygger mig. Det er meget godt. Folk, der ringer, folk, der giver lyd, folk, der klapper derinde. Det giver ro og lykke, fordi der er stor opbakning fra hele Grønland. Det er så godt. Det varmer ind i hjertet. Det har været meget spændende op til. Ja, jeg har haft dårlig søvn. Men nogle gange så kommer fantasierne i gang. Om jeg skal gøre ekstra, eller skal jeg tænde på internettet, eller der sker mange gode ting. Og dagen i dag, det er mange følelser, der kommer i spil på denne dag. Også fordi man ved, om på kysten, det berører alle. Det frivillige, dem der giver støtte. Det, man får tår i øjnene. Du må have en rigtig god aften. Tusind tak. Tak. Nu fra check til husk 36 37 38 kan man ringe til for at give støtte, men man kan også sende en sms. Der er konkurrence, som er timebaseret, og den er godt i gang. Så
Om ikke så længe, så er der lodtrækning. Så du kan sende en sms på 1880. Husk, hvis du skal deltage på sms-lodtrækningen, så skal du optanke din DUSAS. Og vi har set, hvordan man optanker sin DUSAS. Man kan også sende på MobilePay på 82 26 87. Ja, det er en hyggelig aften, og vi fortsætter. I løbet af aftenen kommer vi også til at høre flere musikere, og vi kommer også til at høre om, hvor langt vi nåede i forbindelse med vores, hvor langt vi nåede med pengene, med de checks, og folk, der ringer fra callcenteret. Kan vi følge lidt med i, at det går rigtig godt her til aften. Det er vi rigtig glade for. Og derfor kommer vi til at snakke lidt om, at de penge, der kommer ind, alt bliver skrevet ned. Der er god opfølgning på, hvor meget der kommer ind. Så det er vigtigt, at vi gør det på den rigtige måde. I løb er der en båd, man kan vinde. Vi bor i en stor kyst, og hvor sidste års jollevinder har en fortælling, men når vi bor i jollerne, så tager vi på rensdyrjagt. Faktisk er det dagen i dag, der er den sidste. Og den næste lodtrækning handler om en jolle. Den, der vinder sidst, har måttet vente på sin jolle, fordi man skulle sende den fra Nuuk, og personen bor langt fra Nuuk i Qaanaaq. Den jolle har man ventet på et godt stykke tid, fordi nogle gange så, når man sender fragter til Qaanaaq, så går der et stykke tid. Så da jollen ankom, så har folk været rigtig glade. Der var folk, der bor i Qaanaaq, lad os se det. Umiamu makitauqqaunga 570 buuka allaqquanuannarra makitauna uppernangitsupiluunersa tiimalinna iinguhaqqaariga ukiu ataahi utaqqeqiiga auharnillaata tungaanu imarornillaata tungaanu utaqqeqqaariga taia umiarra aggiat lagginnahumma malinna iinguhaanguhaqqaariga tikinnillaata tungaan taia umiarraarmu aeqqaarippuut inugguittu nuuliarraarmu inugguini mioqqaarri taimattumi eqquit lunimakitaullun umiarraarmu ussaggaarummi takoqattaaleqangakku umiartalik taunna pileripiluuneqqaarriga allaqquaqua taia imaaqaarruanga. Dengang så sagde jeg, min jolle er ankommet. Og det sagde jeg dengang. Ja, det var åbenbart rigtigt. Jeg har været rigtig, rigtig glad. Og jeg har været glad for at støtte folk, der er blevet ramt af kræft. Jeg har grædt rigtig meget. Jeg har været glad. Jeg har råbt. Det er ubeskriveligt. Det har givet mig stor glæde. Jeg har grædt, jeg har råbt, jeg har været stille. Jeg har følt alle følelser. Vi har været i Siorapaluk for at afprøve det. Vi har gjort det stille og roligt. Og så har vi fra Siorapaluk kommet tilbage til Qaanaaq, så vi kan lære at bruge den.
Det har været en rigtig god båd for hele familien. Teatergarten, Kangerlussuarmuut, Pituffik. Vi har været på muskusjagt i Quarautinut. Det har været rigtig godt. Jeg ved ikke, hvor mange gange jeg har været i Siorapaluk med min familie. Min familie fra Sisimiut har været her, og vi har været i Pituffik med mine børn og mine børnebørn. Har vi sejlet rigtig meget. Ja, det er første gang, jeg begyndte at øve mig, efter jeg har været i Siorapaluk. Jeg har fulgt efter andre både, så selvom jeg har været sådan lidt usikker, så første gang jeg tog tilbage fra Siorapaluk, er der nogen, der har spurgt, hvor jeg skal hen, hvor hun har sagt, at jeg skal tilbage, fordi jeg er bange. Nej, hun skal prøve det, og det kan du godt finde ud af. Så jeg var alene og fulgte dem stille og roligt. Så tog jeg til Siorapaluk og sejlede rundt om. Så kom jeg til Gukat. Og de andre, de kunne ikke se mig, fordi jeg var alene, og jeg var nødt til at prøve det og øve mig. Så kom jeg til Gukat, og da vi ankom til Gukat, så var der Akbaler-sø. Der var nogen, der filmede. Fordi jeg begyndte at glæde mig rigtig meget, så ville hun gøre det alene. Og da hun tog ankeret op, var hun lidt bange, men hun var nødt til at gøre det. Jeg lød på ankeret. Jeg synke, men jeg tog den op igen. Jeg må prøve det. Fordi hvis jeg ikke gør det, så lærer jeg det. Og jeg sejlede stille og roligt. Stille og roligt sejlede jeg. Da jeg kom til Siorapaluk, så sagde jeg, der er en hund, så mig. Jeg ankommer. Jeg ankom, det var så dejligt. Det var den gang, jeg prøvede det første gang. Jeg vil gerne sige tak til Neriufik, når de laver de der indsamlinger. Så har de gode præmier, så det vil jeg gerne sige tak til dem for. Jeg kommer til at deltage igen, når I laver indsamlingen i år, fordi I har gode præmier. Tak til alle. Det er hyggeligt, når man vinder en båd. Kisianni nappaassuarmik eqqugaasoqartillugu ikiortissat ungasinnerusuusilertarput amerlasuut nappaassuarmik eqqugaasimatilutik kisimiittutut misigilertarput ikiorneqarnissamut nakorsaasarneqarnissamut periarfissat amigarmata atugassarititat nunatsinni peqqutaallutik nappaammut sorsunnissaq sakkortunerusutut misiginartarpoq tapeqataagit nunatamakkerluu katersuvinniarnerni атаатсимоорлута авингаруссиманерусут аама икиортигит кисимиттоқангинниассаа таллимангернэрми октообарап 31-ани катерсуиниарнер коинериккут тоққаана ингерланнеқассаа тапеқатаасиннаавутик mobile pay-иккут нуссиллутит 82 26 87 симут ималуунниит тоққааннарсианерлутит 36 37 38 мут ила sakkortualtaangitsittugu ataatsimornukulertarpugu imminu paarivugu sakkortusaartu qaamanerup qimattarnissaa pingortitsinniarlugu pingitsoortinniarlugu qaamanerup qimattarnissaa ingerlaartittarparput nuneriuppi nunatamakkertu kalertiviniarneraat tapersertorparput qanorlimaamma
Ja, det må være dejligt at vinde en jolle fra Grænard. Det har været hyggeligt at se hende fortælle. Nu har vi en gæst. Det er driftslederen fra Nariufik, Bent Møller. Kan du fortælle lidt om, hvordan bananabåden eller jollen har fået modtaget sin jolle? Ja, dengang var den sidste skib på vej til Grænard sejlet allerede, så vi var nødt til at vente på den næste skib. Jeg kan huske, da hun ringede i sommer, da jollen ankom, og det var så godt. Hun havde hentet den. Folk var så glade og putte hende til lykke. Noget, som var uforglemmeligt. Ja, det må det være. Bent, når de store gevinster, som jollebiler, hvis de bliver vundet ude på kysten, hvad gør I med dem? Hvordan ankommer det? De store, så har vi en aftale med Royal Arctic Line, at de skal sejles med dem, og det bliver sendt. Den første mulighed, der er. Og på den måde ankommer de så hurtigt som muligt. Ja, jollen ankommer også med den allerførste skib. Det kunne lade sig gøre. Hvad med det mindre, eller måske kan man sige det mindre? Hvordan kommer det? For eksempel gavekort. Ja, for eksempel gavekort. Vi ved det om. Ja, det ankommer, eller oplysningerne får vi om mandagen. For eksempel, hvis der er nogen, der er i Sisimiut, der har vundet, så kan de få gavekortet fra Sisimiut. Der er rigtig mange mennesker, der lige pludselig hjælper til med at give gevinsterne. Det har måske også en effekt i, at man skal finde folk, der kan hjælpe til, og ja, der er rigtig mange, der hjælper til. Når man har lavet de her forskellige indsamlinger, og man finder ud af, hvem man kan snakke med i forbindelse med de byer, så kan man hurtigt give gevinsterne. Og i forbindelse med i aftens gevinster, og de ikke bor i nu, hvad vil de så gøre? Oplysningerne sender de til Bent, og om mandagen henvender Bent sig til dem, der har vundet. Tusind tak, fordi du kan være gæst her, Bent, og vi håber på, at I får en rigtig god aften her. SMS-erit stopsi ATV-mik eqquiniaqataallut. SMS-erit stoppi aquuteralamik eqquiniaqataallut. Mobilebaikut akiliisoqarsinnaavoq uunga 82 26 87. Katersuiniarneq taperssersussagukku taammaisillutiillu isamissikkut unammisittinermut peqataassaguvit tusas atuisuuffivit oorinik imaqaqqarnissaa isumannaaqqaassavit. Salduit imaa paasiniarlugu saldu 1800-limut SMS-sikkut nassiussinaavat. Tusas atuisuuffik immerniarlugu ima isiorsinnaavutit tusas naggatki allimut iserit qupparnerup ataatungaani immertagaq immeruk tooruk. Mobilivit normua allaguk aapassaanerneratигуллу isumannaarlugu ingerlaqqigit tooruk tusas atuisuuffinnut aningaasat nuukkusutatit amerlassusissaat toqqaruk ingerlaqqigit tooruk kortivit normua ulloq atuukkunnaarfissaa kisittisillu qularnaarissutaasussat allariarlugit akiliigit tooruk akiliinerit iluatsippat akiliisimanermut uppernarsaat nuissaa qoyanaq akiuiniarnermut tapersersuigavit. Taammaarikata
Ja, det er allerede klokken 9. Tiden løber afsted, ja. Ja, nu kommer vi til at lave lodtrækning. Det er Jørgen. Nej, fra Ethernet. Fordi vi lige har snakket om Jørgen. Det er fra Ethernet 20.000 kroner, og vinderen er Johan Løvstrøm fra Nu. Tillykke. Stop F. Det var den næste timepræmie begynder nu. Den begynder så 1880. Send en sms på den. Den kan du deltage i. Ja, vi kommer til at finde ud af, hvem der vinder ved 10-tiden. Og det er, vi finder ud af, det er Gunnar, der allerede har tildelt dem. Det er spændende, det er en hyggelig aften. Nu skal lige tage mikrofonen. Nu må vi se. Neriufiikkattufiatasiornaat 2024 katersani imatut prosentingorlugit atorpai. Katersinermi aningaasartuutit 23,52%. Sulisoqarnermut 20,15%. Likaatit allallukkraftimut suliniutit 28,63%. Allafissorner 4,22%. Siudersiusoqarneq 2,81%. Illutaarnissamut ileqqaakkat 20,67%. Neriufiikkattufiata naatorsuutai naalagaaffimik akuerisamik kukkunersiorneqartarput. Tässä uqaasuatikkut sianersuni tunissutiqarnissamut taunarfiineqarnissamиннут sianerfiineqarnissamиннут taqqisut maanna. Der er folk, vi er i callcenteret lige nu, og i aftens indsamling har vi folk fra BDO, der holder øje med, hvor mange penge der kommer ind, og de er i gang med at tælle. Det er meget, meget spændende. Ja, vi er nået til det spændende punkt her i aften, at vi skal få status på indsamling indtil videre. Indsamling, den går videre selvfølgelig, indtil vi regner med senere i aften, at den først slutter. Men vi skal have en undervejs rapportering fra revisionsfirmaet BDO. Line Bæk, det er dig, der er kassemester. Først, hvordan har aftenen været for dig? Jamen, det er jo gået så godt. Vi sidder jo her og kan følge med i, når der kommer de store donationer ind via telefon, og der er jo blevet klappet en del gange heldigvis, så det er jo rigtig dejligt at kan følge med i. Og så sidder vi og får nogle tal fra både DUSAS og KNR, der sidder og registrerer de store indsamlinger eller donationer, der kommer ind både på sms og via de her checks. Så det er dejligt at følge med i, det går godt. Ja. I er jo revisionsfirma, så hvordan holder I øje med de donationer, eller hvor mange der er kommet ind indtil videre? Altså lige nu stoler vi på det, vi får at vide fra DUSAS, som sidder jo og har alt, hvad der kommer ind på sms, og KNR, der registrerer det hele. Ja. Så vores rolle er lige at holde sammen det store overblik, hvad der samlet lige er kommet ind. Det er sådan det, vi holder øje med i aften. Og jeg tror ikke, vi kan vente længere på, at de tal, du skal til at nævne. Lene Bæk fra BDO, Mario Fik, landsindsamling indtil videre, midtvejs. Ja, indtil videre er der samlet 3,5 millioner ind, så det er et stort og flot beløb, der er kommet indtil videre. 3,5 millioner kroner indtil videre. Wow! Fortsat god aften. Tak, i lige måde. Dessa mannamut aningaasat 3,5 ja, der er indsamlet 3,5 millioner til aftenen her. Måske genkender vi ham her, Christian Olsen. Hvordan er aftenen gået? Ja, det er gået godt. Der er mange, der ringer. Hvor bliver du ringet op fra? Mine venner, familie.
Ringer til mig. Dejligt. Hvad med dig? Hvordan går det med dig? Jeg hygger, og jeg har lidt travlt. Og ja, det er godt. Og ved siden af Rassi Abelsen, hvordan går det med dig? Vi har lidt travlt. Jeg vandt over Bastian sidste år, så jeg vil gerne vinde over ham igen i år. Der er en, der har løbet 24 timer. Og samlet 1148 kroner. Jeg ved ikke, hvor mange kilometer personen har løbet. Og hvor kommer de fra, dem der ringer til dig? Det fra der min familie og venner fra Dasila. Og selvfølgelig også fra kysten. Jeg må lige tage den, der er en, der ringer. De har hele tiden noget at lave her. Her i callcenteret. De frivillige, de har travlt. Der er en, der sidder foran mig. Det er landsholds deltageren fra Taekwondo, Angutingo Nielsen. Hvordan er det gået for dig her i aften? Stille og roligt. Folk ringer, jeg laver lige nogle ting. Det er stille og roligt for mig. Hvor ringer de fra på kysten? Hele Grønland. Ilulissat, Sisimiut, Asia og Bangladesh. Almindelige mennesker ringer. Jeg vil også sige, det er 3 firmaer, der har indsat penge. Der var skibstømmer, ABS, 25.000. Der kan til slå 100.000 til mig. Det er til sammen 100.000 fra 3 firmaer, han har fået ringe op fra. Ja, det er 3,5 millioner, der er blevet indsamlet her til. Det er kun halvdelen af aftenen, der er gået, så I kan stadigvæk ringe ind på 36 37 38. Ja. Der er en, der er klar. Snakker hun med nogen? Ikke nu. Hvordan er det gået for dig? Jeg er lige kommet, men telefonen ringer endnu. Det er dejligt. Hvad ringer de fra? Naksak og Manang. For nu? Najaja. Nummer er 38 44 36, hvis du vil snakke med hende. Ha' en god aften. Selvom I ikke ringer direkte til nogen, så kan I stadigvæk ringe til callcenteret og give støtte. Nummer er 36 37 38. Her er det muligt at give støtte og give penge. Der er lige nogen, der har rækket hånden op. Det er herovre. Jeg skal lige sige ordentligt farvel. Ja, lad os vente lidt. Du har en god historie, hører jeg. Pia Broberg. Hvordan går det hos dig? Ja, jeg har travlt. Det er hyggeligt. Du har en god historie, du gerne vil dele. Ja. Det er fra Rosen Galaslit Nunat. Det er en stor donation. Det er medlemmerne fra Galaslit Brosene. Medlemsantal, som det giver.
Dem, der ringer til dig, hvor er de fra, det er meget forskelligt. Det er næsten alle rundt på kysten, jeg har snakket med. Du har travlt. Ja. Det er dejligt. 36, 37, 38 kan I ringe og give støtte. Ja, alle er klar til at modtage dit opkald. Ja, nu skal vi se en indslag. Vi skal lige igennem Tora. Атеқарпугасилаата Halman. Илиниараникуарсунис миалпарисут таавамеритсеқармссунхис ассистентингорпунг 2007ми. Пеққиннссақарфиилуассуникуун укиорпаалукасинаама. Charlotte Heilmann уллуинарнилорти 2019 минапаамик лиукимимик эққунгаарернерми кингорна 2021ми патситаарпоқ кингорна пеққисартерерлүни қингуартартерерлүнилу кингуни пилуутит атунгаалерпай мисиннарлунилуунни крафтими имма аннернарнерутимеқатамарми кингуни пилуути тааккуа сенфулгани таасарпаат қаллунаатут кингуни пилуути тааккуа тиминни аама инуунерми синнеранааллу атуяссаригаккит инооқатигиниарсаривакка акуэриниарсаралугиллу нааккатсорсартиннер анигорералуарлугу кингунери иманассуйарпай тастаа кингуни пилуи строолиллу киимуллу кингуни пилуи аннерторуйуссууппут имааппоқ тимитсинниитту уаунаммини пигут тоқуартарамиу акиустиссарпассуит тимитсиннеерусаагиннаавиттуссааллут сивисуму инуунерпунааллуит тимитсиннеерусаассап анниаатигисарлуит имааппоқ маккуа қанамаатаасаппаа леэқарфи нахуссагут нахуссан нукиит исиккан сингерни исиккат аллут тамам аннарнарторуйссуангортарами таамаасилти анерусуннан писуккусуннангитсо илаа кингуни пилуутиллу сулисиннааnermut уллуиннаарнилут налингиннаасумик сулиассанут каллуисарсимаппут киллилерсугаасоруйуссуунга ила сорсулисиннаангиланга 4 тими никорфисиннаангилан 4 тими сулерусуккалуарлун кисиа киллилиммик соорлу оқарсиннааву аватангииситсиннут матоортитертут ила сиорнатигут илиусерисиннаасагут сусиннааюннаарникууллу таа инуттусууюннааюсаллун канипинерпа нуке рут наттакингонгатсигут пулаққинниарнеқ ерлоқинарторуй таамааккалуартор лорти сиуниссами исумагинеқарнерулерниссақ атаатсимаорнерунерлу нериутигаи уаккисима аққусаагақангиннама имааппоқ мали амерлиартортиллута крафтсерникут крафтсертуллу киму тааккуа писарнера кингунери строли кингунери тамаккуат симиму сунниутаанут инуттут кисимииннарнерми илаақануоқассуунга ила аллаангикамилуун хипокронтиту инууллун ила анниангаа налунгисарпассуақарпун крафтсернику кисианни иммитсин атангилау аам тассуун тунгаатсигу ила сенфюллераам нутааюгами налунгилара крафтсернику арлаллит симимиккут сунниут пилоқарраттақаттаартут уангааннаангиннам аа таа коклерлуусен følger foreningen амигаатигерсуарак нуумми арлалингорниссатсиннут иммитсин икорфақатсигиил тоққатсигиилтату қанну исиортарниссатсиннут сулеқусуннаралуақи Tava manna pulaartoqa. Og her har vi en gæst. Det er 55-årig Svend Rosin Olsen. Velkommen. Og du har også haft kræft, hvis vi starter
Fra begyndelsen heldigvis er du blevet erklæret rask. Hvis vi starter fra begyndelsen, hvad er der sket? I begyndelsen så kunne jeg mærke, at der var noget anderledes ved mig selv. Og jeg begyndte at bemærke, at der var blod i min... når jeg sked, og jeg blev overrasket, eller jeg blev bange. Og da det gik over en længere periode, og det begyndte at lugte, og det begyndte at blive mørkt og lugte og mindre. Hvad er det, der gør, at det sker på den måde? Fandt jeg ud af symptomerne var, at man kan have endetarmskræft. På den måde fandt jeg ud af, at der var noget, der var galt. Jeg tog til en læge her i nu og blev undersøgt. Jeg blev først undersøgt her i maj-juni sidste år. Det startede på den måde. Da du var blevet undersøgt, hvad skete der så? Så blev jeg CT-scannet og MR-scannet. Derefter tog jeg til Danmark for at blive opereret. Så blev du opereret. Og så var det, hvad skete der så? Ja, den 21. sidste år på nationaldagen fandt jeg ud af, at jeg havde endetarmskræft. Og jeg tænker på min familie, der også er blevet ramt af kræft. Det har været hårdt for mig at finde ud af, at jeg har kræft. Men jeg var sammen med min kæreste. Og så begyndte jeg på strålebehandling i juli. Hvordan er det gået siden da? Efter jeg har fået strålebehandling, det der er blevet kræft, er blevet stoppet, så det ikke kan komme videre i kroppen. Og det næste var operation. Hvad skete der efter din operation? Min kræft blev fjernet i oktober. Der er lige gået et år. Lægen siger til mig, at hele min kræftceller, det er væk nu. De har taget det hele ud. Sygdommen er hård, hører vi. Det er hårdt for personen, og det er hårdt for alle. Hvor vigtigt er det at have en, der er nær dig, der støtter? Hvordan har det gået for dig? Dem, der er nærmest mig, er vigtigt, at det er, når lægen fortæller os, at vi har kræft. Vi skal have en, der er sammen med os. Det er meget vigtigt, måske en kæreste, en bror eller søster, eller en nært familiemedlem til at deltage i samtalen. Heldigvis er du rask fra din kræft. Men desværre har du senfølger fra kræften. Det har du. Ja, det er rigtigt. Selvom du siger, at du ikke har kræft i kroppen, så kommer der senfølger senere. Jeg har haft stomi i 10 måneder. Og selvom der er gået 2 måneder efter min stomi er væk, er det hårdt i hverdagen en gang imellem. Hvilke senfølger der er.
Jeg deltager i hverdagen, jeg arbejder, jeg går. Og når jeg går rundt, så har jeg oplevet, at jeg har skidt bukserne flere gange, og det har været hårdt, og man bliver overrasket i starten. Det har berørt mit liv rigtig meget. Og jeg ved ikke, hvorfor at jeg som 55-årig oplever det. Men når det så sker, så tænker jeg, det er en del af livet, det må jeg acceptere. Det bliver nemmere for mig, når jeg accepterer det. Jeg lever i dag. Jeg tager en dag ad gangen. Så det er derfor vigtigt at acceptere, at man får et nyt liv på den måde. Ja. Fordi hvis man ikke accepterer det, så bliver det også hårdt for ens krop også. Og når man finder ud af, at der er noget, der er forkert i kroppen, og at man accepterer det, så bliver det nemmere i hverdagen at leve med det. Hvis man siger, at måske nogle gange den vrede, der så bliver mindsket. Svend, vores ord er håb i dag. Og det er vigtigt, at man har håb i hverdagen. Hvad er det, der er vigtigt for dig med det ord? Jeg vil sige, håb er ovenfra. Det er en gave ovenfra. Håb er stærkere end det virkemiddel, der er. Fordi hvis man ikke har håb, så bliver det tungt. Så derfor er det vigtigt at have håb i dag og i morgen. Det er en styrke, som jeg ellers gerne vil have alle har. Tusind tak, Svend Rosing Olsen, for at du kan deltage, og vi ønsker dig det bedste i fremtiden. Nu kommer vi til at se et indslag, som handler om, hvordan man får hjælp fra, når det er psykisk, og når man har oplevet kræft i sit liv. Nej, det er ikke altid lige nemt at nå ud til vores patienter ude på kysten. Vi forsøger selvfølgelig så godt som muligt. Det er jo ikke alle patienter, der bor steder, hvor vi har sundhedsprofessionelle til stede. Men vi forsøger at arbejde med dem, der nu engang er der, og særligt også med deres pårørende, hvis de har pårørende i bygden eller i byen. Vi laver rigtig meget undervisning af pårørende, for at de også kan hjælpe så vidt muligt. Fordi at vores største ønske er jo også, at patienten får deres sidste tid i byen eller i bygden, hvis det er det, de ønsker. Og der forsøger vi jo at hjælpe så godt som muligt, ved netop også at have lavet noget sparring med de professionelle, der er til stede derude, eller med familien derude. Jeg ved ikke, om det er umuligt at nå ud til dem, men nogle gange er det svært. Det har hjulpet rigtig meget, at vi har de her palliative ambassadører ude på kysten, som vi ved, vi kan række ud til. Udfordringen ligger jo i, at der er skiftende personale. Det er ikke altid, at vores kontaktpersoner er til stede derude. Særligt i de helt små samfund, hvis vi skal sige det sådan, altså ude i nogle af bygderne, hvor at det sundhedsprofessionelle også kommer måske et par gange om året, eller der er det svært. Så der er, selvom der jo er et stort ønske om, at der skal være lige tilbud til alle i hele Grønland, så er det enormt svært at leve op til det. Vi arbejder med patienter, som har fået en skade eller en sygdom, og hvis de på baggrund af det har svært ved for eksempel at klare sig i de helt almindelige aktiviteter, man laver i hverdagen, så går vi ind og træner i de aktiviteter og de ting, som patienten har et ønske om at kunne klare igen.
der handler det meget om alle de aktiviteter, som de finder lindring ved at udføre. Så for eksempel hvis de har et stort ønske om selv at kunne lave kaffe igen, hvis det betyder meget for dem at kunne gøre det, hvis de for eksempel har gæster, så kan man gå ind og træne specifikt i den aktivitet igen, hvis de føler, at det er noget, der giver dem noget livskvalitet. Som ergoterapeut primært i forhold til den døende fase, så arbejder vi med, det kan fx være lejringer, hvor vi arbejder tæt sammen med fysioterapeuter. Og det her med, hvis de har en masse kropsuro, hvordan at man kan hjælpe dem med at finde ro i kroppen og få noget lindring derigennem. Og så typisk mange af dem får også svært ved at spise og drikke i den sidste del af deres liv, hvor vi arbejder med at prøve, at de kan spise og drikke noget, der ikke er smertefuldt for dem, eller noget, som er nemt, og som de kan indtage uden for eksempel at få en lungebetændelse. Inden for palliation i Grønland, der har vi nogle forskellige ambassadører ude på kysten, som alle har været på en uddannelse her i Nuuk. Vi forsøges at mødes nogle gange om året for at drøfte tværfaglige cases og spare med hinanden for ligesom at udvikle palliationen i Grønland. Det vi gør, det er jo, når vi er i kontakt med patienter eller med fagprofessionelle ude i byen eller i bygden, så sparer vi jo løbende med dem. Har patienten et ønske om at få et specifikt hjælpemiddel, som de ikke har derude, så koordinerer vi med tilhørende by, som så skal have sendt noget ud til bygden via skib for eksempel. Ja. Det kan også være specifikt medicin, som de ikke har ude i hverken i bygden eller byen dertil. Så skal vi enten have medicinen fra Landsapoteket her, eller helt fra Danmark af, fløjet op og så sendt videre ud. Vi har haft nogle eksempler på det her, hvor det er lykkes at løse sig til sidst. Ja. Men det er komplekst. Som palliativ team, så hjælper vi patienterne helt indtil de dør. Så det kan være de sidste dage og timer og minutter, alt efter selvfølgelig, hvor de er. Og det kommer an på, om patienten dør i eget hjem, eller har et ønske om at dø på sygehuset. Altså, vi vil jo gerne have dem i teamet så hurtigt som muligt, for at kunne hjælpe dem helt fra start af. Så det er lidt svært at svare på, sådan, hvornår det er for sent at hjælpe en patient, fordi vi kan være der for dem i hele deres terminale sygdomsforløb egentlig. Så aldrig? Aldrig for sent at hjælpe en patient. SMS-erit stop a 1840 bedemik eqquinaqataallut. SMS-erit stop b umiatiamik eqquiniaqataallut. SMS-erit stop c ATV-mik eqquiniaqataallut. SMS-erit stop d aquuteralamik eqquiniaqataallut. Mobile Baikut akileesoqarsinnaavoq uunga 82 26 87. Nariupi karatsiwiniarnaa nuna tamakkertuun tapertitsorparput. Tässä nariufikattufiata nuna tamakkersuga. Kræftens bekæmpelse i Grønland er den store indsamling. Du har stadigvæk mulighed for at ringe til 36 37 38 for at støtte. 36 37 38. 36 37 38. Der kan sige, du klarer det er lige efter hinanden, de tal, der er. Og der er rigtig mange, du kan ringe til, sådan glade mennesker derinde og tager telefonen. Og du kan sende en sms til 1880. Der er stadigvæk præmier, du kan vinde. Og ved aftenens slutning, så kan vi råbe op om, hvem der vinder. Ja, jeg håber, der er rigtig mange, der skriver en sms. Det er der, hvor du kan vinde nogle præmier til lodtrækning. Aftenen har været godt i gang. Vi har set nogle indslag. Vi har snakket med nogle fra callcenteret.
Og vi har snakket, eller vi har lyttet til en, der har vundet en jolle, hvordan den er ankommet. Den er jo ankommet, det er dejligt. Ja. Og den næste glæder sig allerede. Hvordan det går rigtig godt her i aften. Det er så godt, at der er så mange, der støtter op om den her. Og der er stadigvæk mulighed for at give støtte, så send sms. Vi vil også gerne høre nogle gode historier, fordi når der er gode historier fra callcenteret, så glæder vi os til at høre, hvorfor har I samlet jeres børn. Det er lige meget, hvor stort et beløb eller hvor lille et beløb det er. Det er så vigtigt, at